Kamera kører. Nej, vel? Nå. Har din oplevelse levet op til dine forventninger? Min oplevelse har jo levet mere end 100% op til mine forventninger. Det har været rigtig, rigtig spændende at være med. Ja, min oplevelse har helt gjort levet op til mine forventninger. Fordi at jeg troede, det var noget helt andet. Jeg slet ikke troede, der var alt det her, som der er her. For eksempel alle de her kulisser og alle de professionelle mennesker. Det har virkelig været rigtig, rigtig godt her. Min oplevelse på Session Next har levet fuldt op til mine forventninger. Det har været rigtig sjovt, og ja, det har været skønt. Mine oplevelser har levet op til mine forventninger og et god lejrskole, hvor man har det sjovt og hyggeligt sammen, og vi har også lært noget alligevel. Jeg synes, at det har været rigtig fedt at lave noget sammen med nogle professionelle, som har prøvet det mange gange, og jeg synes, vi har fået rigtig meget ud af det. Mine oplevelser har klart levet op til mine forventninger. Jeg havde slet ikke troet, det ville blive så stort. Altså, jeg har ikke rigtig haft nogen forventninger. Så det kan vi godt sige ja. Ja. Og min oplevelse har levet op til mine forventninger. Det har det i den grad. Jeg synes, det har været rigtig, rigtig godt. Og jeg synes, at de der professionelle, der har været herude, det har nok været bedre, end jeg havde forventet. Ja, jeg er blank. Det, der måske kunne have været lidt bedre, var, hvis vi havde haft lidt mere tid sammen end bare om aftenerne og frokost. Faktisk, når jeg tænker over det, så er der ikke noget, der kunne have været bedre, faktisk. Det har været rigtig, rigtig godt. Jeg tror ikke rigtig, der kunne have været noget, der kunne have været bedre. Måske med, at man ikke skulle lave så meget hjemmefra. Det virkede lidt for meget, men så når man kom herud, kunne man godt forstå det. Jeg skal lige tænke. Altså nu står jeg meget ude i køkkenet, og vi mangler nogle kogeplader og nogle knive. De der hotelværelser måtte godt have været større. Seriøst meget. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at arbejde videre med film, og det skulle være inden for fotografi, fordi jeg synes, det havde været rigtig, rigtig spændende at fotografere. Og jeg fik en rigtig mange gode oplevelser ud af det. Det har været rigtig godt, men det tror jeg ikke. Altså, det har været godt den her en gang. Jeg kunne måske godt tænke mig at arbejde videre med film som enten skuespiller, instruktør eller scenograf, for jeg synes, at det, de lavede, så rigtig spændende ud, og det var noget, jeg godt selv kunne tænke mig at prøve. Venlig. Prøv lige at se spørgsmålet igen. Jeg kunne godt tænke mig eventuelt at arbejde inden for film, fordi at, det virker spændende, men jeg ærger mig lidt over, at jeg ikke har valgt noget inden for selve filmen, i stedet for, at jeg har valgt noget PR, som måske ikke handler så meget om selve film og optagelser og sådan noget. Det kan jeg jo ikke! Det er sgu da et herresvært spørgsmål, I har. Ja, altså jeg synes måske, det kan være lidt svært som matematiklærer at få puttet film ind som en naturlig del af min undervisning, men jeg skal ikke selv være skuespiller eller noget som helst. Nej, men jeg vil godt bruge det en anden gang. Mm-hmm. Det tror jeg ikke, jeg har store drømme at opnå. Hæk og patter, Daniel H. Jeg mener ikke, at der er noget, der kunne være bedre. Faktisk, når jeg tænker over det, så er der ikke noget, der kunne have været bedre, faktisk. Det har været rigtig, rigtig godt. Ja, det har været skønt.